Lejdal. Jeg vil lige fortælle lidt om mig selv. Jeg har en baggrund som lærer, hvilket jeg stoppede med for cirka 14 år siden. Og så har jeg en lille klinik med craniosakral terapi. Jeg fik kendskab til Forevers aloe vera produkter for cirka 14 år siden gennem en kollega. Jeg synes rigtig godt om produkterne, så jeg begyndte også selv at forhandle dem. Jeg har gennem årene haft nogle få tusind kroner om måneden i indtægt ved at sælge de her produkter her. Men da jeg kom i pensionsalderen, så for et par år siden, så valgte jeg at fokusere på forretningsdelen, som kan give en stor vedvarende indtægt, hvis man følger vores system og gør det, der skal til. Og det kunne være et rigtig godt supplement til min pension. Så i stedet for at have fokus på salg af produkter, så valgte jeg at have fokus på at hjælpe andre ved at give dem den her mulighed, som jeg selv havde fået. Og det har givet en rigtig stor vækst i min forretning. Så hermed velkommen til en forretningspræsentation. En forretning, der er baseret på Forever som forretningspartner. Kender du 40-40-40-planen? Du arbejder i 40 timer om ugen. Det gør du i 40 år. Og når de 40 år er gået, så har du 40% af din indkomst til din pension. Det vi kan tilbyde, det er en maks 20 timers arbejdsuge. Og hvis du arbejder 20 timer med det her, så betragter vi det som fuldtid. Mange starter med noget mindre. Hvis du gør det i 5 år, så vil du, når de 5 år er gået, have en høj vedvarende indkomst, som kan være i millionklassen, hvis du følger vores system og gør det, der skal til. Hvorfor er det så, at du skal arbejde sammen med Forever? Jo, Forever det er verdens største aloe vera producent, hjemmehørende i Arizona i USA, men har salgskontorer i hele verden. Vi arbejder efter et enkelt system, som er let at lære. En registrering hos Forever, det koster ikke noget. Der er ingen årlige gebyrer. Og hvis du investerer i en startboks til knap 3700 kroner og fortryder, så kan du returnere alle de salgbare produkter til Forever og få dine penge igen. Så det er helt risikofrit at starte op og få muligheden for en månedlig og en uafhængig indkomst. Forever kom til Skandinavien i 1998 og dermed også til Danmark. Man havde en etableringsfase, som varede indtil år 2011. Der startede så en enorm vækst. Væksten har i år været på 19% her i Danmark sammenlignet med sidste år. Og grunden til det er dels, at vi er i wellnessbranchen, og folk tager mere og mere vare på deres helbred, end de gjorde tidligere. Og dels fordi vi arbejder efter et enkelt system, som er let at lære. Jamen, hvorfor skal man så vælge at tænke på, om Forever kan være noget for en? Ja, det er der flere grunde til. Du kunne måske tænke dig at få mere tryghed i din økonomi, med en ekstra månedsløn hver måned, eller din egen virksomhed, til at bestemme selv over din tid, altså frihed til at bestemme, hvordan din dag skal se ud. Forever blev grundlagt i 1978 af Rex Morgan og er hjemmehørende i Arizona. Nu er det hans søn Greg, som er direktør for firmaet, mens Rex stadigvæk arbejder på sidelinjen. Det er et privat ejet selskab, så der er ingen bestyrelse, der sidder og bestemmer over det. Forever kom til Skandinavien i 1998 og dermed også til Danmark og er førende på verdensmarkedet. Vi er globalt i 155 lande over hele verden. Så man forestiller sig, at der er 4.000 aloe vera firmaer, der producerer aloe vera produkter, så står Forever for halvdelen af markedet. Sidste år var der en omsætning på 20 milliarder danske kroner.
Fra start af så har omsætningskurven været stigende, og firmaet har den højeste kreditværdighed, som man overhovedet kan have. Og derudover er vi så medlem af Sveriges direkte handelsforening. Greg havde en målsætning, der sagde til at starte med, vi behøver ikke være størst, men vi skal være bedst. At vi så er blevet størst, det er så en helt anden ting. Jamen hvorfor så Forever? Jo, en af grunden til at være i Forever er, at folk kender vores produkter. Så der er stort gensalg. Vi har produkter til et hvert forbrug inden for kropspleje, helse, fitness, skønhed og dyr. Og vi har en unik patenteret produktion. Derudover kan folk købe vores produkter og returnere dem inden for 90 dage, hvis de ikke er tilfreds med dem. Så de kan altså teste af og prøve. Hvis man skal sammenligne en traditionel handel med vores, så har den traditionelle handel en fabrikant. Og inden varerne kommer ud til forbrugerne, så er der en lang række mellemled, inden man så skaber tusindvis af kunder. Network marketing, det er en enkelt opbygget forretningsform. Du skriver kontrakt med Forever og køber varer direkte. Du bruger produkterne selv og finder 20-30 faste kunder. Samtidig kan du anbefale andre at gøre det samme, nemlig skrive kontrakt med Forever, anbefale produkterne til andre og anbefale andre til at gøre det samme som dem. På den måde breder netværket sig, og Forever får tusindvis af kunder. For det arbejde, du gjorde med at introducere og præsentere disse produkter for Forever, vil du få en bonus for op til 18% udbetalt af hele den omsætning, der er skabt. Men det er ikke bare dig, der får det. Men alle de andre får selvfølgelig også en bonus af den omsætning, som de har skabt. Vores karrierestige ser sådan her ud. Alle, uanset hvem man er, starter i bunden som ny. Så skal man etablere sig i en kundekreds på en 20-30 kunder. Og den måde, man vækster på, det er så ved at finde nogle samarbejdspartnere. Og jo flere samarbejdspartnere man har, jo større omsætning giver det, og jo højere kommer man op af karrierestigen, og jo mere får man udbetalt i bonus. Og kommer man op på managerniveau, så vil man have en indkomst på mellem 10 og 20.000 kroner om måneden. I princippet er karrierestigen uendelig. Når man starter en virksomhed op, så vil ens arbejdsindsats som regel være større end indkomsten. Når de to kurver krydser hinanden, så vil du være kompetent. Du vil have lært vores system at kende og arbejde efter det. Og så vil din virksomhed komme i momentum. Det unikke ved Forever er, at man aldrig kan miste sit niveau. Når du engang dør, så kan dine børn arve virksomheden og få gavn af det, som du har opbygget. Og hvis du fortryder og ikke ønsker at være en del af Forever mere, kan du returnere alle indkøbte salgbare produkter et helt år tilbage og få dine penge igen. Vi har et fantastisk uddannelsessystem, som sikrer, at du lærer vores system og vores produkter at kende. Vi holder forretningspræsentationer, business-træninger og produkttræninger. Der bliver stillet hjemmesider til rådighed. Vi afholder seminarer og events, som du kan deltage i. Så anvend systemet og nå det, du vil. Har du lyst til at vide mere, så kontakt mig allerede i dag på telefon 20 26 38 14 eller skriv en besked under kontakt. Jo hurtigere du kommer i gang, jo hurtigere opnår du den uafhængige indkomst. Så kontakt mig allerede i dag. Jeg håber, at vi ses.